eller også, skat? Ja. Far, der er ikke flere, vel? Jeg tror det ikke, skal. Det kunne være inde på Julie. Skal vi få noget sjovt? Yes. Nej. Ja, Skat. Jeg tror ikke, der var så mange af dem der. Så må vi købe noget. Far. Og så må vi købe noget. Du må finde ud af, hvor vi kan købe dem henne, ikke, Skat? Det var også en 2 her. 58.